USA har indført en told på 25% på stål og 10% på aluminium. Det får ikke bare betydning i EU's store medlemslande og virksomheder, men får også konsekvens for danske virksomheder. For eksempel hos stålvalseværket i Frederiksværk. Her er man nervøs for, at det kan få priserne på deres stål til at falde. Det er svært at sige, hvor meget vi kommer til at tabe. Det her vil være ret negativt for os, siger Igor Sarkits, administrerende direktør i Dansk DL. Han er bange for, at lande som Canada vil eksportere til EU frem for USA, og at der derfor vil komme en overflod af stålprodukter, som vil få prisen til at falde. Læs også, Trump rammer Europa med ny told på stål. Dansk Industri vurderer, at det kan gå ud over 200 millioner kroner på det danske marked. Organisationen er også nervøs for, at flere lande vil se mod EU, når de overskydende stål skal afsættes. Det stål, som danske virksomheder skulle have sendt til USA, skal nu et andet sted hen. Det samme med stål fra for eksempel Canada, som også skal et nyt sted hen. Det kunne være til EU, og det kommer til at presse priserne, siger Peter Bay Kirkegaard, chefkonsulent hos Dansk Industri. Usikkerheden på markedet kan i sidste ende få konsekvenser i hele samfundet. Når virksomheder holder igen med investeringer, så begynder det at blive farligt. Det kan stoppe væksten i samfundet, og det kan gå ud over vores velfærdssamfund og arbejdspladser, siger Peter Bay Kirkegaard. Læs også, Canada indbringer USA's stål- og aluminiumstold til WTO grossist. Ingen ved noget, det kan dog også gå den anden vej for priserne, så det bliver dyrere at indkøbe stål. Og der er reelt ikke nogen, der ved, hvad tolden kommer til at betyde på lang sigt, lyder det fra Morten Trolle, administrerende direktør i stålgrossisten Lemvig Møller i Herlev. Jeg har egentlig på fornemmelsen, at alle virksomheder er meget afventende i øjeblikket. For vi ved ikke, hvad der kommer til at ske. Når vi siger, at vi tror det ene eller det andet, så prøver vi at lade være med det. Han tror, det kan ende med at blive dyrere for dem at indkøbe stål. Jo mere vi får spærret grænserne af, jo mere vil værkerne mene, de er værd, og så vil værkerne i EU sætte priserne op på stål og tjene flere penge, vurderer han. Læs også, EU-korrespondent, verden og USA kan have kurs mod hård handelskrig.